Velkommen til Bennys morgenrutine. Go! Shit derovre, det er så sgu meget fedt ud. Very nice. Hvad er det pølsehorn godt, hvis det gykse? Ja, der holder en ambulance her, fordi at, der var sgu et vildt juletræ, der havde slået hjælp. Kom nu kæft, når jeg står og filmer, mand. Fucking styr smør, eller hvad? Så er vi inde og købe croissanter, og nu skal vi ned og have en barasse ud. Vil du have nogle fiskekys, hva'? Ja, det vil du. Vil du have nogle fiskekys? Nå, det er ikke mig. Jeg troede, det var din beskæg. Nej, fiskekys. Nej, det er ikke fisk. Det er bare skæg. Der er godt med julekugler her, du. Julegodt og kugler. Kugler ud. Kugler ud over det hele. Ja, vi skal lige ved det her på kontokontoret. Det vi snakker lidt og hygge. Og nu skal vi så ned og finde koppetrykkeriet. Så skal vi lige møde Christian. Ja, Christian. Så, vi kommer til. Da. Sådan der. Hej. Tak. Velkommen til. Ja. Det er noget med, at vi skal se, hvordan kopper bliver trykket af, eller sådan noget. Nej, vi skal se ud og lave noget kaffe og se en kaffemaskine. Nå, okay. Jeg troede, du skulle se vores kopper, men lad os ud i køkkenet. Det var også næsten. Jeg troede, du skulle se, hvordan kopper bliver trykket. Nej, vi skal smage kaffen. Så det er kontoret her. Ja, det er også klart, når man er kaffesponsor, så skal man satme have en ordentlig kaffemaskine her. Og hvad er det her? Altså, jamen, det er... Skal man have pilotcertifikat for at styre den her, eller hvad? Ja. Det var simpelthen en separat maskine til. Så det er bekværnet der. Hvad laver du så nu? Så stamper vi den, så trykker vi kaffen. Hvad gør man det? For at, ellers så bliver det hele suget op i, og så bliver det lavet, så kommer under tryk nu. Okay. Så sætter vi den ind. Hold da. Og så skal vi se, om vi tager smagen af espresso. Der er også en herovre. Espresso? Hold kæft, man. Den er jo kakao, det er nok ikke. Nej, men det er jo en eller anden form for kakao. Det er meget sjovt at tænke på, at det er sådan en kæmpe stor kaffemaskine. Og så er sådan små. Ja, bitte små. Det er sådan, man laver en espresso stor. Så er spørgsmålet, om vi tør smage, eller om vi skal have sukker i. Skal det varme? Så flere en shot. Ikke bund. Det er ikke shot. Åh, den er stærk. Den er stærk? I forhold til, at vi plejer at drikke. Ja. Den er meget god, den er meget stærk. Så hvis man så har sukker på, så er det direkte ud af dyb motion. Faktisk var der mange cykelrytter, der tager den. Altså, vi var jo sponsor, da vi havde VM. Ja. Nej, sponsor var vi ikke, men vi var i teltet, da der var enkeltstart i VM. Ja. Der var vi jo bagved. Og der stod de og fik espresso. Ja, det er noget med i Formel 1 et eller andet, ikke? Ja, vi er på McLaren Hondas bil. Og, det siger mig ikke noget. Det siger mig ikke noget. Ja, der er sikkert nogen i Magnussen. Der er sikkert nogen i comments, der lige kan sige, om det... Der er mega fan. Hold det op. Ja, den er stærk. Ja, det vigtige spørgsmål er, om den er stærk, om det så er dårligt, eller om stærk er godt. Fordi nu har jeg har sådan, vi kan godt lide at drikke kaffe, den løber hele dagen. Ja. Så nu sidder og hygge. Jeg tror det der, det er måske lige, du ved. Ja, vi tager 10 shots på kaffe. Ja. Jeg tror, så bliver det nogle anderledes video, vi laver, hvis vi skulle tage. Men hvad skal jeg? Hvad er det for en fod, der er nu laver vi, kan man sige, det som... Nu er der ikke noget, der hedder filterkaffe i Italien. I den forstand, jo. Men en... De drikker bare med krop, det er så... Nej, det er sådan en... hvor du har vandet, og så hælder du din espresso oveni. Okay, så man tynder faktisk bare espresso. Ja. Og man kan sige, at historien går på, at grunden til det her americano er, at... Da amerikanerne kom til Italien, kan man sige, i forbindelse med 2. verdenskrig. Ja. Måske også der 1. verdenskrig, så bad de om black coffee. Og der, det vidste italienerne ikke rigtigt, hvad black coffee var. Så det tætteste, de kunne på, det var at lave en espresso, og så fortynde den med en masse vand. Okay. Og så kan man sige, så fik du... Nu er det vand.
Så fik du black coffee. Så må du sige en test. Den er ikke så stærk. Det var forventet, men den er faktisk nogen god. Sådan kan jeg godt lide kaffe. Og den ikke er så sent. Hvis der vælter vand ud af. Ja, nu driller maskinen. Det er fordi nissen er kommet. Det er mig, der lige. Kaffemaskinen er ikke så fint. Sorry. Så. Ikke væse. Du er ødelagt. Jamen, jeg er ødelagt. Og det peger altså, og vi er ved at sige, så det er selvfølgelig altid, når man har gæster, at der sker sådan noget, jeg ved. Den er meget begejstret for det der. Åh, den er varm, den er. Der er godt nok varm. Klik alt det der pulver til en et shot, ikke? 30-40. Nina, jeg har helt lyst til at spise den lige som brownie. Kage. Ej, god mand. Så. Nu så, Christian. Det er sådan, jo finere det er, og hårdere tæmpet, så kan vandet ikke følge med igennem. Så er du klar, så tager du længere tid for, at den siver igennem. Og helt nørdet, så kan man sige, hvis man så tamper skævt, jamen så vil vandet jo søge derned af, og så vil der være mindre kaffe, så det gælder om at få tampet. Så det lyder meget, meget teknisk det der. Man kan nørde omkring det her, og det er der rigtig mange, der gør. Og er rigtig, rigtig dygtig til det. Ja. Altså nok er vi glade for kaffe, men så meget, tror jeg. Så meget går vi sgu heller ikke op i. Men vi drikker mest latte, når vi er sådan derude. Primært latte. Ja, men altså, hvis vi drikker 10 kopper om dagen, så... Så det er også okay. Men er det så latte på skinny mælk, eller er det på sød mælk? Sødmælk. Ja, okay, ja. Sødmælk, ja. Ja, vi skal have noget godsjur. Ja, ja. Så kan jeg lige få tørret mine fingre af der. Ja, okay, ja. Nå, så fik vi jo en kopper. Ja. Og lige se, hvordan man laver kaffe. Ja, og lige få en det må vi den anden gang, så må vi få en latte også. Ja, og det må vi få næste gang. Ja. Der skal jo være noget til næste besøg. Det er jo det, ikke? Okay. Så har vi en grund til at komme den anden gang også. Kæmpe for os. Ja, lige præcis. Det er for meget kaffe på en gang. Skal vi have kopperne med? Det er sikkert. Kom nu, mand. Det går så langsomt. Hvad er det, du laver? Kom nu. Så det var Christian, og det var vores... Lad nu være med at fokusere på mig for helvede. Ikke gæks. Alt lige meget. Og vi mangler lige... Det er fordi, jeg skal op derhjemme jo. Så kan du godt løbe koppen, mand? Så vi fik lige nogle nye papkrus, de er super lækre. Vi fik også sådan nogle... Kaffen er også rigtig god. Christian begynder at snakke mere. Altså man kan godt mærke, at vi godt lide kaffe. Men Christian er meget entusiastisk omkring kaffe. Vi fik mange lektioner på, hvordan man skal lave kaffen og alt sådan der. Mere end hvad der var med i vloggen nu. Ja, snakke meget længe. Ja. Han er blevet klippet væk. Jeg tror en anden gang. Vi kommer måske på besøg en anden gang, og så får vi en latte. Skriv i comments, hvis I gerne vil se, hvordan man laver latte en anden gang. Arh, det er så hyggeligt, ikke? Julekugler, juletræer, julekran. Ja. Hvor? Ja, julekranen. Hver gang jeg sutter på en stor sort kugle, så gør jeg det altid. Med shaka, fredo, kaffe. Det her, det er dejligt. Du skal lige lade mig røre ved. Du skal ikke røre ved kraften. Det ligger ikke røget. Benny har for besat. Stop, du skal ikke. Hvad er med pille i den, mand? Jeg ærer den bare. Jeg beder, at du trænger med en video. Velkommen til kursus i Mongolaskrig. Til at starte med siger vi... Nej, kunne jeg bare starte og sige... Derefter så laver vi en... lyd. Og nu kombinerer vi den. Hvad er det for noget alien noget, du sidder og skriver, Gugse? Nu skal jeg oversætte det. Pis. Lad det være. Velkommen til Café Guiden. Er der meget kartoffelsmag i den der? Jeg har fået fisk. Hvorfor snakker du så mærke? Fisk her. Og spongle. Always a pleasure. Så vi er på vej i vinter på toget nu, og nu skulle vi lige have noget hurtigt mad. Nå, altså normalt så bryder mig ikke om så meget McDonald's, men den her spicy cheese, den er sgu meget god. Kan du lige gumle lidt mere på den der? Nu skal vi hjem. Det er en lang dag. Meget lang. Hjem derovre.
hjem til Bonnie. Prøv at film den der reklame. Fri for laktose, men nu er reklameret gratis, mand. Sløj. Fuck, mand. Nå, så Time to wake up, Mr. Bunny. Time to wake up. Oh. Sunshine, oh. Bunny gerne sige tak, fordi I kiggede med. Skal jeg like, hvis I gerne vil have flere vlogs, og skal like, hvis I nød det her. Show your support to the Bunny of Life. Bunny's love. Bunny is life. Er vi nået live?